For et par år siden, der sagde du til mig, at Kasi Jesper var død. Ja. Men nu er han tilbage, eller er det Jesper Nielsen, der... Nej, jeg tror, vi må erkende, at Kasi Jesper, han er genopstået fra graven. Ja. Jeg tror, det er det ræsonnement, jeg tror, jeg er kommet frem til her det sidste halvanden års tid, som man kan sige er en ny fase af mit liv at gå i gang med. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, at vi i familien og jeg er meget taknemmelige for det, der er sket det sidste halvandet år. Men det kan være, at vi lige skal sige, hvem er Kasi Jesper? Ja, hvem er Jesper Nielsen? Jamen, men helt tilbage, så stammer det jo fra Kasi, selskabet, som var så heldig at få rettigheden til at sælge Pandora i Tyskland, Østrig og Schweiz, som har jo spillet en ufattelig stor rolle i mit liv. De her hårde mil, jeg tog på landevejene i Tyskland som ung knægt, i fløjelsbukser og skjorte, hvor jeg kørte rundt til tyske juveléer og fik dem overbevist om at tage Pandora-brand ind, dengang inden kendte noget til Pandora. Da du sagde, at Kasi Jesper var død, der var det ligesom den her ekscentriske forretningsmand. Ja, fordi der kan man sige, det var et... Du havde en nedtur for halvandet år. Ja, det er længere tid siden faktisk. Ja. Fordi og det, jeg ved ikke, om vi kan sige det er nedtur, men jeg får jo en dom tilbage i 2021, som vender mit liv på hovedet, fordi jeg ikke får den afregning fra min Pandora-forretning, som jeg havde troet og håbet på, at jeg skulle have i hele mit liv. Den korrekte afregning for den forretning, jeg skabte op og solgte til Pandora tilbage i 2015, var det sidste, var vi reelt set ude af Pandora. Så det var et stort chok for mig, at de kunne slippe for at afregne mig korrekt, og det var et meget frustrerende chok for mig, at jeg ikke kunne få at vide, hvorfor. Det hele var meget omgærdet af hemmeligheder, og de fortrolige skrev ud, Jesper, du må ikke vide, hvorfor du ikke skal have nogen penge, og det var meget frustrerende for mig, fordi jeg er meget pragmatisk og lige på, og jeg kunne simpelthen ikke forstå med min retfærdighedssans og forretningsforståelse og kendskab til den forretning, jeg havde solgt til dem, at jeg ikke skulle have nogen betaling. Det var mig fuldstændig. Så på det tidspunkt, der måtte jeg jo ligesom sadle om og sige, jeg må finde tilbage til en anden virkelighed. Jeg må erkende, jeg har tabt. Og det var, hvor meget var det, vi talte om der? I kroner og øre? Ja. Jamen, det var jo så på det tidspunkt 2,5 milliarder, som jeg i princippet havde regnet mig frem til, at jeg skulle have, som Pandora på en eller anden måde fik overbevist nogle revisorer, dommere, advokater om, jeg ikke skulle have. Hvad der var meget frustrerende for mig på det tidspunkt, var, at der ikke var nogen, der ville fortælle mig, hvorfor jeg ikke skulle have dem. Ja. Og det var meget svært for mig at forstå, at jeg ikke skulle have at vide, hvorfor det var, at jeg ikke skulle have nogen penge. Men jeg måtte jo ligesom erkende, at tabt er tabt, og dermed er der jo ikke mere at gøre ved det. Og du vidste, at det var de der 2,5 milliarder, fordi du vidste nogenlunde, hvordan forretningen gik. Du kender forretningen, du har været med til at bygge den op helt fra grunden. Ja. Du kender hver en afkrog af den, og du vidste, hvordan den havde udviklet sig, inden du forsvandt, og dermed også, hvordan den ville udvikle sig, når du var væk. Ja, og hvordan koncernen Pandora som helhed udviklede sig nøjagtigt, som jeg kendte fra min Pandora-tid. Ja. Så derfor var det meget, meget uforståeligt, hvordan var det, at det overhovedet kunne lade sig gøre, at jeg ikke skulle have den retmæssige betaling for det selskab. Og det er klart, det er noget, man kan jo blive idiot af at tænke på, jo. Men det kunne jeg jo ligesom ikke bruge til noget, men jeg må erkende, at jeg var hårdt ramt. Og det gjorde ligesom, at den selvforståelse, jeg havde af det, at også, det er klart, at jeg tænkte, jamen, har der været noget i vejen med den forretning? Fordi du har jo været vant til alt, hvad du rørte ved, det blev til guld. Ja, og det var virkelig et slag på det tidspunkt at sige, jamen, jeg var vant til, at tingene, de lykkedes, at jeg kunne få tingene også i de meget svære tider, hvor jeg skulle skaffe midler til at få ført sagerne og sådan noget, så lykkedes jeg altid med det. Men det var virkelig et hårdt slag for mig, at den her sag, som jeg var så 100% sikker på, at jeg ville vinde, at jeg så kunne ende med at tabe den. Ja. Og det var noget, jeg tænkte meget over, reflekterede meget over. Man kan sige, jeg trådte længere tilbage, end jeg nogensinde har været i mit liv, og så anskuede jeg det hele fra et helt andet vinkel, end jeg nogensinde havde forestillet mig, at jeg skulle tage. Både mentalt og også forretningsmæssigt kom jeg ud med et helt andet ambitionsniveau og helt andre prioriteter, end jeg normalt har sat i mine projekter og de forretninger. Og samtidig så er du aldrig gået op i penge. Så det er jo lidt et paradoks, at du skal til at slås med nogen om at få nogle penge, uden at penge interesserer dig. Ja. Fordi du har altid været optaget af forretningen,
og opgaven og missionen. Jeg tænkte, at det der skete, jamen kunne du så ikke bare lave en ny kæmpe forretning? Og jo. Du har jo et kæmpe talent for det, så hvorfor sidde og men tænke over 2,5 milliarder, det betyder da ikke noget for dig. Ja, det er så mange penge, så der er ikke mange iværksættere, der får lov til at tjene det skib. Og det kan jeg sige, jeg var meget, meget taknemmelig for det held, jeg også havde med at være en del af Pandora Founder-kredsen. Det er jeg meget taknemmelig for, fordi man kan også være en utrolig dygtig iværksætter, arbejde hårdt og være intelligent, og så lykkes det ikke at skabe sådan en forretning. Så der skal også held til. Ja. Og det held, det får man normalt kun én gang i livet, medmindre man hedder Elon Musk. For at vi lige får det ridset op, så du havde en aftale med Pandora om, du skulle have en andel i overskuddet 5 år efter, du forlod virksomheden. Og da du så skulle have den udbetaling, så sagde de, der er ingen penge til dig. Det er meget godt. Det er lige før, jeg tror, at din mor også kommer til at forstå det nu. Men det er helt rigtigt. Hvis jeg lige ridser det op, så er det, at jeg solgte min virksomhed med den aftale, at jeg skulle have halvdelen af overskud i det europæiske selskab Pandora Central Western Europe fra 2010 til 2014. Og så som en ekstra tak for at sælge selskabet, så forhandlede jeg mig frem til, at 2014 skulle jeg have 3 gange yderligere, det vil sige 4 gange. Så jeg havde halvdelen af 8 års overskud i Pandoras europæiske selskab. Hvilket du estimerede til cirka 2,5 milliarder, og så var der ingen penge. Og så kørte der en sag, den tabte du, en voldgiftssag, og så fik den blev ført af kammeradvokat. Så fik du en nedtur. Ja. Og det der også nedturen også med, for det var, at jeg prøvede at finde ud af, hvorfor var det, jeg havde tabt. Det var meget frustrerende for mig, fordi jeg kan jo godt lide at have forklaringer på ting, men jeg kunne ikke få at vide af kammeradvokaten, hvorfor jeg havde tabt sagen. Han ville ikke vise mig det. Fordi han sagde, det var omgivet af fortrolighed, ved at sige, at sagen er jo slut, sagde jeg så hvad kan jeg gøre ved det? Men han ville ikke vise mig, hvorfor det var, at jeg ikke skulle have nogen penge. Og det er jo meget frustrerende, at man ved, at man skal have, men du må ikke få at vide, hvorfor, men du skal ikke have noget. Så det var meget, meget frustrerende for mig. Det var, vi snakker om det som en dødsdom, hvor man ikke får at vide, hvorfor man skal slås ihjel. Ja, jeg tror, det var faktisk dig, der betegnede det sådan. Det var der Casey han døde, og så gik der han vidste ikke, hvorfor. Ja, der gik cirka 9 måneder, så vågnede han igen, så kom han tilbage. Nej, der gik længere tid faktisk. Ja. Det er faktisk, der går flere år. Hvor jeg sådan bare det, jeg så gør på det tidspunkt, det er, at jeg nedsætter min ambition, hvor jeg sætter den på autopilot, og begynder at køre rundt og gøre det, som jeg kan, nemlig jeg begyndte at køre rundt og sælge smykker hos de tyske juveleringer. Du blev jo til et almindeligt menneske. Det var faktisk ret spændende at være sammen med dig i en periode. Ikke? Ja, men det var ikke så spændende at være mig. Nej, du forsvandt, og da jeg fandt dig, der var du meget, meget ydmyg. Ja. Og det har jeg aldrig oplevet før. Nej, jeg har jo altid haft store armbevægelser og tro på, at tingene kan lade sig gøre og få bevæget bjerg. Men jeg må også erkende, at jeg fik også opbygget nogle basis selvtillid igen. Ved at køre rundt og blive modtaget af mine gamle tyske kunder, som jo så mig som den, jeg jo oprindeligt var. Hvad de selvfølgelig ikke kunne vide, det var, at jeg solgte min meget succesrige virksomhed, for de solgte jo stadigvæk alle sammen Pandora og var vanvittigt glade for Pandora. Men jeg fik jo også solgt min virksomhed uden at få penge for den. Ja, det var det. Kan man sige. Det var det, der skete jo. Men du kom helt ned på jorden, og så en dag, så opdager du, fordi du vidste jo ikke, hvorfor at du havde tabt din retssag. Så opdager du noget, som ændrer alting for dig. Nogle af de ting, som jeg også har været igennem, det er også nogle mentale udviklinger, og tro på, at der er mere her i livet, end man lige tror, at der er en mening med mange ting. Så jeg begyndte sådan at føre samtaler, når jeg kørte rundt ned i Tyskland, ikke med Gud som sådan, men med den person, jeg nu så, eller karmaen, eller den Gud, som jeg nu mente at sige. Og så begyndte jeg sådan at stille ham nogle kritiske spørgsmål. Siger, jeg kan ikke helt forstå, hvorfor det er, at jeg skal gøre det her nu. Jeg er jo rigtig god til det, og de tyske juvelerer er glade for mig, og sælgerne var jo glade for, det var mange af de samme sælgere, jeg også arbejdede med. Så det var lidt ligesom 15 år tilbage i tiden, og jeg følte mig tryg i det miljø. Altså 1 til 1 med en tysk juveler, der er jo ikke nogen, der slår mig. Altså der får jeg jo alle sammen med i båden, ikke? Nej, man kan jo lidt sammenligne det med at starte i en virksomhed som elevatorfører, så blive topchef, og så pludselig blive elevatorfører. Det er faktisk et godt eksempel. Ja. Men det gjorde selvfølgelig også, at jeg fik opbygget en vis form for grundlæggende selvtillid igen. Altså tilbage til, at det her, det kan du da i hvert fald finde ud af. Men jeg førte også nogle lange samtaler på min ture der rundt i Tyskland, hvor jeg kørte rundt med min bil der og skulle besøge de tyske juvelérer der igen med mine sælgere. Og der stillede jeg selvfølgelig ham nogle kritiske spørgsmål, karmaen og det hele, nogle kritiske spørgsmål, og sagde, hvorfor er det, jeg skal gøre det her nu? Kan det være rigtigt?
Og så skal det jo siges, at jeg i forbindelse med min nedsmætning lukkede ned for alle mine sociale medier. Det ved I jo alle sammen, at jeg lukkede for min ellers meget. Jeg havde utrolig mange følgere på Facebook og på Instagram og på alt muligt andet. Ja. Og det eneste, jeg holdt åben, det var den kedelige profil på LinkedIn, bare for at følge lidt med i mine forretningsforbindelser osv. Men så gør jeg det, at jeg en morgen, jeg holder på en resteplads, efter jeg er på vej til en kunde, så er jeg jo tilbage i mine gamle rutiner med ind på de tyske restepladser og købe en sandwich med æg og en Red Bull for at komme i gang på dagen. Og så sidder jeg der, og så har jeg jo ikke slået op på den her, jeg ved ikke hvor længe, den her profil her. Jeg har talt ret intenst med den her karma de sidste par dage her. Jeg kunne ikke rigtig forstå, hvad der var, der foregik. Så jeg har sagt, man kan sige, at jeg bad om hjælp til at sige, hvad er meningen med det her? Det bliver du nødt til at fortælle mig. Altså, jeg skal nok gøre det. Men jeg har aldrig været ude for en ulykke, uden jeg kunne mærke, at der var en eller anden dybere mening. Og det har vi jo også talt om dengang, ikke? Hvor du sagde, altså, skal du være sælger? Skal du være en, der skal gå og tænke på, om du har penge i banken? Ja. Det har du aldrig tænkt over. Men det var sandheden der. Det var sandheden der. Og det gjorde så, at så slår jeg op på min LinkedIn-profil, og bang, bliver der lagt et opslag op fra en tidligere chef, jeg havde haft, der havde arbejdet i min schweizisk-østrigske enhed af det europæiske selskab. Han hedder Thomas, og Thomas er jeg jo selvfølgelig venner med så på LinkedIn, og jeg kan se, at nu har Thomas skiftet job. Så tænker jeg, kan jeg vide, hvornår Thomas egentlig stoppede i Pandora? Så gør jeg det, at jeg kigger på hans profil, og så kan jeg se, og han er åbenbart sådan en Thomas Blair-buks, fordi han får fortalt på den der periode, han var i Pandora, hvor dygtig han var, og hvor flotte resultater han havde. Og der kan jeg jo så se på den her lange stribe af resultater, han havde i Østrig-Schweiz, at det så rigtig godt ud. Han fortalte, at han havde haft kæmpe indtjening, EBITDA på over 40% for dem, som ved, hvad det betyder. Og fuldstændig modsat af den afregning, som Pandora havde sendt til mig, da de afregnede mig i 2015. Ja. Og det tænker jeg, det var da godt nok underligt, at han sidder her og fortæller mig det. Og for første gang nogensinde havde jeg et tal internt for Pandora, som jeg kunne sige, det kan jeg simpelthen ikke forstå. Jeg tager et screenshot af det, sender til min familie og siger, jeg ved godt, vi ikke kan bruge det til noget, men nu kan jeg i hvert fald se, at de snød os. Så begynder jeg at kigge, jeg har haft noget dialog med den italienske landeschef på et tidspunkt, og så begynder jeg at kigge i den dialog, jeg havde på LinkedIn med ham, hvor jeg spørger lidt ind til, og han siger, jeg leverer på alle mine tal, skriver han til mig. Okay, siger jeg så. Hvis de er 40%, og italienerne leverer på sine tal, og den tyske direktør har jeg været meget tæt med altid, så ringer de til mig og sagde, jeg ved godt, du ikke må sige noget, fordi det kan være, men det er vel ikke helt forkert, at I havde et EBITDA på over 25% i Tyskland i den periode. Nej, det er i hvert fald ikke forkert, sagde han så. Så tænker jeg, okay, nu begynder jeg at lægge tallene sammen, og så siger jeg, hvorfor sender Pandora et tal til mig, der hedder 9%? Og dermed så begynder jeg at vågne op. Og de 9% betød, at du ikke skulle have en rød øl. Netop, lige nøjagtigt. Lige præcis. Ja. Men hvis de siger 40%, og italieneren siger, at han har leveret, og tyskeren siger, at han har leveret, så kan jeg simpelthen ikke få det til at hænge sammen. Og så begynder den dag, den 19. februar 2023, begynder opklaringen af det her bedrageri. Og så begynder jeg at piske til højre og venstre, tage fat i alle mulige, hvad kan man sige, folk inde i Pandora, for at se, fordi tiden har arbejdet lidt med mig her, forstået på den måde, at folk er ikke så bange mere, som de var for nogle år siden, mens de måske stadigvæk arbejder i Pandora. Folk er stadigvæk vanvittigt nervøse, men tiden heler lidt, at de godt tør at sige lidt. Og stille og roligt begynder jeg at få hul igennem til nogle af de rigtig tunge topchefer i Pandora, som egentlig gerne vil have lettet deres hjerte. Ja, som så er flyttet andre steder hen, og dermed også tør at tale ud. Netop. Ja. Og for havde de stadig siddet i... Så havde det været muligt. Ja. Så har det været muligt. Så tiden er arbejdet med mig der. Og der er jeg så rundt, der smider jeg så alt, hvad jeg har i hænderne, og får sælgerne til at klare sig selv i 3-4 måneder der, hvor jeg simpelthen rejser rundt i hele verden, fordi de her Pandora-chefer, de er jo så rejst rundt i hele verden nu. Nogle gange har jeg siddet 14 dage et sted og ventet på at få et møde med en mand, for at han skulle forklare mig nogle ting. Fordi folk er sådan lidt i starten, nej, det vil jeg ikke, det kan. Og jeg bliver bare ved.
Ja, det kan jeg jo tilbage fra dem. Så bliver jeg jo iværksætter igen. Ja. Og jeg bliver bare ved. Jeg bliver bare sådan, jeg venter her på det her hotel, til du kommer og taler med mig. Jeg skal have svar på de her spørgsmål. Og stille og roligt, så begyndte der at stykke sig et billede sammen, hvor jeg ret hurtigt fik et overblik over de her stykker. Ja, du fik beviset. Jeg fik beviset. Det tog mig så. Jeg skulle så arbejde med de her mennesker inde i Pandora, og der var mange, jeg havde gang i der. Men jeg ender med at få en 6-8 mand til at give mig rigtig, rigtig tunge beviser. Og jeg kender alle tal, jeg har alle regnskaber, jeg har alt derindefra nu. Og kender nu de rigtige tal, og har vidnerne, der vil stille sig frem. Men det har været en kæmpe arbejde for os. Det kan være, at vi måske lige skal sige, at det, de har gjort rent teknisk, det var at køre 2 sideløbende regnskabssystemer. Og det regnskab, der viste, at du ikke skulle have penge, det var det, de viste til voldgiftsretten. Og det andet skjulte regnskab, det var det, som folk har fået bonusser ud fra, og som så viser det her kæmpe overskud, som så betyder, at du skulle have haft cirka 2,5 milliarder. Tallet passer. Ja. Det tal, som jeg havde regnet mig frem til, at jeg skulle have, det er det rigtige tal. Men de har simpelthen, som du siger, kørt 2 sideløbende regnskaber. Og det er jo et mirakel, at jeg ser det opslag, og lige pludselig ser, at der er en anden verden, og så begynder jeg at tage fat i hele den her kreds af topchefer i Pandora, som så er stille. Jeg fik jo ikke dem alle sammen ud af hullet, men dem, som ikke ville ud af hullet første gang, de bliver jo også forstærket af de andre, som går ud af hullet, der så gør, at jeg til sidst har det fulde billede af, hvordan det her selskab egentlig performer. Meget godt lavet, rigtig godt lavet af de her Pandora-drenge. Rigtig godt lavet. For havde jeg ikke, hvis jeg ikke, de var jo lykkes med det. De var jo lykkes med det. Hvis ikke jeg havde fanget den her opdatering fra den her schweiziske landeschef, så har vi aldrig nogensinde opklaret det her. Og hvad er det nu? Nu har du jo så opklaret det. Ja. Så hvorfor har du så ikke fået dine penge nu? Ja, nu starter så den næste ufattelige spændende fase. Fordi der sidder selvfølgelig på den anden side en modpart, nemlig Pandora, for hvem det her er ufatteligt svært. Fordi at det er jo en katastrofe for Pandora, det her. Altså, det er jo ikke den nuværende ledelse i Pandora, man i princippet kan bebrejde det her. Ja, der er kommet en ny ledelse. Men dog er der den person, Christian Frigas fra Kapitalfonden Axel, er manden, der er arkitekten bag det hele. Og han har af en eller anden grund valgt at blive siddende i Pandoras bestyrelse. Det er jo helt vanvittigt, at en kapitalfondsmand 9 år efter, han har solgt sin sidste aktier i Pandora, fortsat vælger at sidde inde i det her selskab som næstformand i bestyrelsen. Men det ved jeg godt nu, hvorfor. Det er fordi, han ved godt, at det her, det er så farligt, det han har lavet tilbage i 2015. Og hvorfor han gjorde det, kan have katastrofale konsekvenser for Pandora og ham. Hvad motivet var til at gøre det dengang, det kan vi jo måske også kort komme ind på senere. Måske. Ja, fordi, hvorfor gjorde de det egentlig? Det er der mange, der spørger, for de havde jo penge. Ja, de havde virkelig penge til at betale dem, men de gjorde det ikke, men det havde ikke noget at gøre med, at de ikke ville betale mig. Det havde helt andre grunde til, at de valgte. Lad os bare få det ud. Ja, jeg lige skal sige, at det er jo også en del af opklaringen. Det har jo været, at jeg skulle prøve at afdække, hvad er det for et motiv, det kunne være, for ikke at betale mig. For Pandora var jo så velhavende, og selskaberne tjente jo så mange penge. Men det skyldes, at i året 2014, der skal deres hovedaktionær Axel sælge deres resterende aktier i Pandora-koncernen. De har på det tidspunkt et stykke over 50% af aktierne i Pandora. Men dem skal de have afhændet og have taget gevinsten hjem og have udløjet til deres investorer og aktionærer. Og der passer det jo rigtig dårligt med, at jeg i 2014 skal have den her kæmpe bonusudbetaling, for det vil smadre hele deres regnskab for 2014, hele deres indtjening. Og så kan han jo ikke få solgt sine aktier, som han gerne vil. Så derfor så giver han 2 folk inde i Pandora, 2 af hans egne folk, han har placeret derinde, en der hedder Thomas Rye Mikkelsen og Henrik Holmark, CFO'en og Business Development Directoren, den opgave, at cash-earneren skal være 0, men vores toplinje skal holdes, hvor den er. Fordi vi har behov for at vise rigtig flotte resultater som koncern, så jeg kan sælge mine 50% af Pandora til individuelle eller til investorer rundt omkring i verden. Og når man har så mange aktier, så kan man ikke lægge dem ud på markedet en gang og så sælge dem, fordi det vil jo få kursen til at gå nedad. Så det man gør, når man har sådan nogle store bulks, kalder man, når man skal sælge dem, det er, at man tager fat i nogle store investorer, som kan købe de her store klumper af aktier. Og dem finder Axel i løbet af 14 og får solgt i 5 handler. De her 50%, de har, der laver de en handel til 10 milliarder, hvor de sælger til en kapitalfond. Men den er jo solgt på en forkert kurs, fordi de skulle have informeret om, at de skulle case i de her penge her. Ja, det er Danmarks historiens største aktiesalg.
Det er det. Ja. Det er 20 milliarder, han sælger for. Ja. Og 6 milliarder er forkert. Hvis de havde betalt dig de 2,5 milliarder, så havde værdien været 6 milliarder. Og vi ved jo godt, at en kapitalfond, de arbejder på et success fee, og man kan gå ud fra, at Axcel har haft et success fee på den handel på 20%. Og det vil sige, det er 4 milliarder, som Axcel har tjent på det. Og hvis man vil tjekke det, så kan man bare gå ind og google det. Skriv 2015, Axcel medarbejder milliardindtjening. Så kan man se, hvad det var, de fik ud af det. Så lige nu, nu har du beviserne, du har vidner. Og motivet. Så hvad er det, der skal ske nu? Lige nu er det formelt. Hvorfor bliver det ved med at trække ud? Fordi du har jo snakket om det her i lang tid. Ja, til dig, men ikke til andre. Men det har været offentligt sådan cirka siden. Ja, der sker så det. Det her det er en ufattelig spændende proces, for vi er jo i gang med at skrive en Danmarks historie nu, fordi vi har opklaret et kæmpe bedrageri. Men det er klart, at modparten kæmper til det her, til det aller sidste. Pandora leder efter, med Christian Frigas i spidsen fortsat, en eller anden måde, hvorpå de kan komme ud af det her på. Fordi de ved det også godt. Jeg har fortalt mig, og jeg har også fortalt dem, hvad det er, jeg ved, og hvad det er for nogle beviser, jeg har. De ved godt det hele. Men de prøver selvfølgelig nu med hele deres hær af jurister at finde ud af en eller anden måde, hvorpå vi kan gøre ting anderledes, så vi kan slippe ud af det her, vi har lavet. Fordi det værste, der kan ske for Pandora, det er jo nu, at det er ikke så slemt at betale mig, men at skulle indrømme, at de har snydt, det giver dem nogle vanvittige problemer i forhold til de her folk, der har købt de her aktier tidligere af dem. For de vil jo komme efter dem og sige, at jeg har solgt de her aktier til en forkert pris til os. Så jeg tror, hvis Pandora i dag kunne stikke mig 1 milliard og få mig til at holde min mund, så gjorde de det. Men sådan er sagen desværre ikke nu. Nu er vi et andet sted. Og nu er det, vi kalder formaliteter, juridiske formaliteter. Det vil sige, at vi har først skulle finde ud af, i hvilket enhed kan vi anlægge den her sag. Der er ingen tvivl om, at det sagde jeg fra starten, at det er jo mig og Casey-familien, der er blevet snydt. Ja, fordi det var en voldgiftssag, du tager. Så normalt siger man, at sådan en sag kan ikke appelleres. En sag kan ikke appelleres. Så det har aldrig været på tale, at der skulle appelleres på den sag, der var. Fordi den sag, der var, den var egentlig rigtig nok. Problemet var bare, at Pandora, de snød med tallene. De indgav forkerte regnskab. Så det, man skal lave i voldgiften, det er, at man skal lave en helt ny sag. Ja. For nu skal vi jo ikke... Den forrige sag gik på, at vi skulle have adgang til at se på tallene, og det fik vi også. Men vi fik så adgang til at se på nogle forkerte tal. Så derfor er der ikke noget forkert i det, de har gjort. Vi er jo alle sammen blevet snydt her. Først familien, vores advokater, vores rådgivere, vores kammeradvokaten, voldgiftsretten, den uafhængige revisor. Alle er vi jo blevet fyldt med løgn. Med et fingeret regnskab, hvor at det rigtige tal ikke bliver vist. Og det bliver man jo nødt til at køre konsekvent igennem til alle. Og til sidst kan vi jo sige, at vi kan ikke finde ud af, hvad det er. Men det skal vi jo ikke længere, for jeg har alle de rigtige tal nu. Så jeg skal jo bare gå ind og sige, jeg har tallene nu. Det var overskuddet. Det var det år. Jeg har alle årene. Jeg har alt, hvad man skal vide nu. Ja. Og det betyder selvfølgelig, at det her det går ud med, jeg skal have 5,7 milliarder. Ja. Det er A eller B. Jeg har dokumenterne. Hvis det er rigtigt, de her tal, jeg har, så skal jeg have mine penge. Ja, 5,7 milliarder, det er jo så med erstatninger og så videre. Renter og hvad sagsomkostninger og så videre. Og alt, hvad der ligger inde i det selvfølgelig. Alt, hvad der ligger inde i det. Og det er jo selvfølgelig, mange de spørger også, jamen det er jo vanvittigt mange penge. Og så spørger jeg altid, jamen, skal man have rabat for dårlig opførsel? Altså det synes jeg ikke. Nu er de blevet eksponeret. Altså nu er det jo et faktum, at de har gjort det. Ja, det har været i pressen. Du har jo haft en rigtig god støtte med økonomisk ugebrev. Ja, fordi der sker så det, at det er jo en lang proces, hvor der hele tiden er bevægelse i de forskellige lag, både de juridiske lag og presselaget, og i den dialog, der skal være mellem Pandora og jeg, er der hele tiden bevægelse i, hvad der sker. Og selvfølgelig har vi også en masse kommunikation i vores ende med vidnerne, som jo selvfølgelig informerer hele tiden om, hvad der sker til den her vidnekreds, som skal ind og vidne inde i retten. Og der sker så det, at et af vidnerne, et af de ret centralt placerede vidner, han gennem en kammerat får kontakt til en graverjournalist på Økonomisk Ugebrev, og begynder at åbne op over for den her journalist, hvad det er, der er foregået. Og journalisten, han skal selvfølgelig bruge nogle måneder på at sætte sig ind i det her, fordi man skal jo passe på, hvad man skriver som journalist, at det også stemmer. Men han har også været underlagt den ligesom forestilling, som de fleste danskere har, at du er en svindler, og du har været
i kampen med systemet. Du har altid været en fantast. Du er en fantastisk sælger. Du løber med halve sandheder og alle de hele det her. Det her narrativ, som der har været og jeg hørte jo en samtale mellem jer, hvor du snakker med ham i telefonen, hvor han siger, det er fandme vildt det her, ikke? Ja. At jeg har aldrig troet på, at du faktisk havde ret. Ja, det er rigtig vildt. Og for ham at sidde og kigge alt det her igennem, og så nå til den erkendelse, det var jo mindblowing. Ja, det har været mindblowing for ham. Og han skulle så i gang med at skrive de her artikler. Ja. Den kan man jo i øvrigt se både inde på min LinkedIn-profil og også på Økonomisk Ugebrev, hvis man googler og finder de artikler, hvor han skriver de her artikler, som er afstedkommet af hans snakker med de her centralt placerede vidner i en tidligere topleder i Pandora, som han har fået til at bekræfte tingene og vise om tingene. Han har faktisk også fået dem til at vise ting, som jeg endnu ikke har set endnu. Fordi at de har ikke vist mig det, men nogle af vidnerne har også noget gemt, kan man sige, som de kun skal vise, hvis det bliver nødvendigt for at vinde sagen på et tidspunkt. Ikke? Så hvor står vi nu? Altså, hvor vi står lige nu, det er jo selvfølgelig, at vi har folk med i pressen. Du har alle beviserne, du har vidner. Ja. Hvorfor? Og nu er det så formalitet. Verden var så enkelt, ikke? Men problemet er jo selvfølgelig, modparten har et alvorligt problem her og kæmper. Og det er en stærk modstander, der er her. Det er store ressourcer, og de konsekvenser, der efterfølgende vil have ved Pandora, er jo selvfølgelig, at der gør, at de ikke bare lægger sig ned i første. De skal være sikre på, at de er nede og ligge, før de lægger sig ned. Så derfor så har vi jo så søgt de forskellige juridiske veje for at få åbnet det her igen og få anlagt sagen. Min første indskydelse var tilbage med det samme, at vi skulle anlægge sagen nede i Københavns Byret med det samme, fordi at vi skal bare have de her vidner ind og fortælle det her. Men så bliver jeg så rådgivet lidt af vejen af forskellige dygtige jurister, der siger, at der er flere forskellige farbare veje, vi kan køre, og de synes, vi skal prøve at afdække den, og så skal vi afdække den, og så skal vi afdække den. Og så har vi så forsøgt i en periode at få afdækket, om det var muligt at få åbnet CASI-selskabet igen, for at anlægge en sag ved voldgiften igen. Og det har vist sig lidt det problematisk, fordi der er noget jura i, at når der ikke allerede er aktiver i boet, så er det svært at få det åbnet. Ja, fordi CASI-selskabet var gået konkurs. Ja, netop. Og lukket og slukket. Ja, så for at få det åbnet igen, så skulle I have en masse underskrifter, og folk skulle sætte penge ind, og så videre. Kæmpe formaliteter. Og hvad var fordelen ved at gå den vej? Fordelen ved at gå i en voldgift er, at man går ind i et retssystem, hvor der ikke kan appelleres. Ja. Og det vil sige, at du får så en dom i en instans, i det her tilfælde voldgiften, som efterfølgende ikke kan appelleres. Det kunne jeg også selv konstatere, da jeg tabte min voldgiftssag derinde. Der var ikke noget at gøre, du kan ikke appellere. Og lige nu, der står I så der, nu har I fået at vide, at I kan ikke få lov at åbne det bo. Ja, det bliver svært, det bliver problematisk at få åbnet det bo, men det er sådan set okay, fordi så er vi egentlig der, hvor jeg også troede, vi skulle være, nemlig at det er familien, der er blevet snydt. Ja. Så selvfølgelig er det os, der skal anlægge sagen mod Pandora. Men det var ligesom også for at være loyal over for de her kreditorer, der var i CASI-selskabet. Ja, de får deres penge alligevel. Selvfølgelig. Ja. Men der var de skulle ligesom have chance. Man skal faktisk, at voldgiftsforsøget på at åbne sagen i voldgiften, er ikke mig, der har gjort det. Det er kreditorerne i selskabet. Det er ikke, jeg har ikke været involveret i den proces, som sådan rent. Så de her kreditorer har 1,5 milliard til gode? Nej, 77 millioner. Nå, det er småpenge. Ja, men det er jo mange penge alligevel. Og for dem er det mange penge. Det er fodboldklubben Brøndby IF, og det er min gamle tyske håndboldklub Rhein-Neckar Löwen, og så er det Skat, og der er tredje største, og så er det så en advokat og en revisor. Men nu går du så igennem byretten? Ja, nu lægger jeg sagen an på helt normal vis. Og når du vinder, så får de alligevel deres penge? Principielt gør de ikke, men det vil jeg godt have lov til at love, at det gør de. Ja. Fordi teknisk set, så er de faktisk ude af ligningen, men sådan er familien jo ikke. Så selvfølgelig betaler vi, fordi Brøndby og Rhein-Neckar Löwen er også fuldstændig uden skyld i det bedrageri, som Pandora har udført over for CASI. Og hvad står du så over for nu? Nu går du til byretten. Hvad er tidshorisonten? Jamen det er sådan, at nu er det, som vi kender i det danske retssystem. Nu kører vi jo helt efter bogen der. Ja. Og det er sådan, jeg tror, hvis man googler det, så står der 8-9 måneder nu, før den skal så i byretten første gang. Men der vil selvfølgelig være en masse skrift. Det, der er allermest interessant for os, og som egentlig bare, og det er også det, journalisterne har spurgt Pandora om. Man kan sige, først så spurgte jeg Pandora, så spurgte mine advokater, og så spurgte journalisterne om de her helt enkle spørgsmål. Hvorfor er der 2 resultater
i det her selskab. Hvorfor har I udbetalt store bonusser til direktøren inde i selskabet? Ja. Den her berømte returvareøvelse, hvor I lader mit selskab købe alle returvarerne retur for alle de andre selskaber i verden. Det har vi jo så ikke fortalt om, men det er også en af de ting, de har gjort. De har simpelthen købt alle returvarer op for hele verden, men de har lavet det hele gå ind i dit gamle selskab for at maksimere underskud, eller for at fjerne overskud, kan man så sige. Og dermed så øgede de overskud i de andre datterselskaber, og mit underskud var så helt i bund, men op på toppen fra selskabet var det samme resultat. Ja. Så det var genialt godt lavet. Men en stor øvelse for dem, fordi at nu har vi jo fået fortalt og dokumenteret, at der kom jo 200 tons varer til mit selskab, som så skulle lægges op og kæmpe, og de der medarbejdere, de kunne ikke forstå, hvad der var, der foregik. Hvorfor skal vi gøre det? Men det var simpelthen for at snyde Casey, for at få alle returvarerne for alle de andre datterselskaber ind i Casey-selskabet, altså ind i Pandora CVE, for at få underskud væk. Vi har beskrevet det hele, for vi har jo lavet historien. Jeg har jo skrevet historien for dig, så hvis der er nogen, der ser det her, der gerne vil høre alle detaljerne, så kan man så få lov at læse. Så kan man læse bogen, hvor vi også i detaljer har, kan man sige, fortalt om det her, hvordan de fjernede overskud rent teknisk. Hvordan gjorde de det? Hvordan fik de fjernet? De fjernede i perioden 2010 til 2014 1,9 milliard. Det er jo vanvittigt beløb. Men det gjorde de ved og primært at lave de her returvarer fra hele verden og putte dem ned i det her selskab, og så ændrer de så nogle koder inde i selve Pandora-systemerne, fortalte vidnerne har vist os det, hvor indkøbsprisen ændrer sig i selskabet. Og vi kan sige, at det er ulovlige manøvrer. Ja. Altså ifølge dine advokater, ifølge din egen viden. Det står i, og det er jo det, som journalisterne også har spurgt. Og det, men den fjerde ting, de så også, altså det er så de fire ting, de har spurgt om, det er de 2 resultater. Det er bonusaftalerne, det er den her returvareøvelse, og så er det faktum, at revisorerne fraskriver sig fuldstændig ansvaret for den her earn-out calculation. Det vi fortalte Pandoras jo ikke tilbage i 2015, men det er sådan nogle papirer, vi har fundet efterfølgende, hvor Ernst & Young, deres revisor, i stedet for at, hvad kan man sige, blåstemple den, så fraskriver de så faktisk ansvaret. Men den fraskrivelse af ansvaret vælger Pandora ikke at sende videre til Casey. Ja, det er jo meget smart. Til voldgiften. Ja, til Casey i første omgang, fordi vi ved jo ikke, den eksisterer. Så derfor kan vi jo ikke efterspørge den. Okay. Men det var de 4 ting, vi blev med. Og så hvor står det henne, altså i regnskab, eller i kontrakterne mellem Casey og Pandora, at de kunne gøre de ting. Det er jo det, journalisterne har spurgt om, og de bliver mødt med en larmende tavshed. Pandora har selvfølgelig forsøgt at have en dialog med Pandora, men de vil ikke give dem, de vil ikke gøre noget ved dem. De kan ikke svare på det. Du har jo en earn-out-aftale, der er beskrevet detaljer, hvor de ting skulle have været skrevet ind, hvis de skulle have kunne få lov at gøre det. Det er det. Og det er det, man kalder inden for normal, giver det forretningsmæssig mening. In the business scope kalder vi det på engelsk. It's in the business scope or not. Og der er det jo sådan nogle ting som, at vi skulle købe alle returvarerne. Det giver jo ingen forretningsmæssig mening. Det er jo kun lavet med et eneste formål. Det er at fjerne overskud i Casey. Ja. Den er vi ikke bange for at gå foran dommer med. Okay, så hvad skal der ske nu? Nu er kampen i gang. Ja. Nu skal vi foran dommerne. Ja. Og du har masser af energi, Casey, Jesper, han lever igen. Ja, det er jo klart, at vi er jo meget taknemmelige, og det er jo vanvittigt spændende nu. Altså, at vi endelig kan få lov til, også, og det bliver også fantastisk at høre Pandoras første svar. Hvor er det, de vil slås henne? Hvad er det for nogle komponenter, de vil slås på? Vil de slås på resultatet? Vil de slås på bonusaftalerne? Vil de slås på returvareøvelsen? Hvad vil de slås på? Tør de slås? Og så skal vi jo så også huske, at de har så mange penge, så de har råd til de bedste advokater i verden. Ikke? Yes. Og vi har jo også set under den første del af retssagen, hvordan de kunne få de mest oplagte ting til at trække ud i. Og det tror jeg også godt, vi kan forvente den her gang. Det samme kan vi også forvente, at det narrativ, Pandora kommer til at køre på mig og min person herfra, vil være lige så konfrontorisk, som det har været hele tiden. At jeg er fuldstændig vanvittig, hvordan man kunne forestille, at de har snydt. Og den her gang vil man se en lidt anderledes agering fra min side end tidligere, fordi den her gang, der vil jeg begynde i min retorik også at svare tilbage. Og forsvare de ting, som de siger. Fordi den her gang, der er jeg så velpolstret og så godt klædt på, at nu tør jeg godt slå tilbage på fuldt tryk, når de kommer. Fordi de kommer til at sige ting som,
Der er ikke nogen sag, den er afgjort. Jamen, det er fint, men der er altså en sag nu. Den skal vi tage stilling til. Ja, og Casey kan ikke finde finansiering. Der er finansiering til det her. Vi skal måske tage et eksempel på, hvor dygtige de var under første del af retssagen, hvor for eksempel står der i din aftale, hvis du er uenig i deres konklusion, deres beregning, så må du gerne kigge i deres regnskab. Ja. Og så da du så fremlagde det, så siger de så, ja, men det står der godt nok, men det betyder ikke, at du rent faktisk må kigge. Og dermed blev der igangsat en beregning, der kostede 600.000 eller et eller andet, hvor man skulle klarlægge om det, at der står, at du må kigge i regnskabet, i virkeligheden betyder, at du må kigge i regnskabet. Gaslighting, røgslør. Ja. Og det tror jeg også godt, vi kan forvente her i vores kamp for retfærdighed. Og man kan sige, hvis man kan lave sådan nogle manøvrer i retslokalet, hvordan kan du så nogensinde forvente, at du kommer igennem? Jamen, det har jeg jo lært. Og der er det bedste eksempel jo, det er jo, at de har jo selv trænet mig. Jeg ved ikke, det var der ikke mange, der ved, eller det var selvfølgelig også mange, der ved, at jeg har jo haft 2 meget, meget, meget komplekse skattesager. Og det der kunst, og det gælder jer alle sammen derude, i alt det, I laver, du har først tabt, når du har givet op. Og du må aldrig give op. Hvis du har ret, så skal du blive ved. Og det er jo det, det har de jo selv lært mig også i min skattesager, og siger, at vi kommer i mål med det her. Det er det, vi ender nede på målstregen, fordi Danmark, det er jo det, og jeg kan sige, at jeg er stolt af at være dansker, at vi har et retssamfund, som har retssikkerhed. Og de her, kan man sige, folk som advokater eller dygtige embedsmænd og så videre, de kan lave en masse krumspring og forsøg på at få tiden til at gå, gøre det dyrt for dig og alt muligt andet. Men at the end of the day, så er Danmark et retssamfund, hvor der er retssikkerhed. Og vi kommer for en uvildig dommer. Det kommer jo også mod alle odds i mine skattesager. Dem begge. Ja. Og vandt dem begge. Og det her, det ser jeg bare som den tredje sag. Ja, vi snakker 8 år nu, ikke? Med den her. Jamen nej, den her sag, den er kun 1,5 år gammel. Og jeg helt fra... Ja, men der er jo... Kunne den gå hen og blive forældet? Nej, det er jo... For lige så snart du starter op igen, så kører den igen. Okay. Så nu, hver gang jeg siger eller gør noget, eller sender et brev, så er den forfra på forældelsen. Så det er ikke længere relevant. Altså, fordi forældelses tæller først fra det tidspunkt, du begynder sagen. Ja. Eller at du finder ud af det, i princippet. Hvornår fandt jeg ud af, at de havde snydt mig? Det vidste jeg jo ikke. Før for 1 år og 3 måneder siden, eller 1,5 år siden. Der vidste jeg det jo ikke. Nej. Så hvordan kan jeg reagere på noget, jeg ikke ved? Forældelsesfristen var 10 år? Var det? Ja, jeg tror, det var 10 år. Ja. Så den, men det var fra, da den sluttede. Nej, den er for det var det, kan man sige. Men hvis du finder noget nyt, så er det, at så bliver forældelsesfristen suspenderet. Okay. Og så skal du bare gøre opmærksom på det. Det har vi jo gjort. Både over for Pandora og over for retten, at vi har det her nye her. Ja. Og det er jo det der, man kan sige, at sagen så for alvor går i gang. Sagen begynder i princippet først nu. Indtil nu har vi jo prøvet at finde en løsning med Pandora. Ja. Enten ved, at vi kunne få sat os rundt om bordet, at de kunne forklare mig. Du havde inviteret dem til kaffe, ja, der var dækket op. Der var dækket op og sagde, vil I ikke godt lige forklare mig, hvorfor jeg sidder med de her dokumenter? De mødte ikke op. Hvorfor sidder jeg med de her dokumenter her? Forklar mig de her dokumenter. Ja. Forklar mig, hvorfor I har... Det har jo ikke fortalt os, at I har jo til kæmpe millionbonusser til dem, der har drevet det her selskab, hvor jeg ikke skulle have nogen penge, fordi at de siger, at der var underskud. Og det er jo også fordi, du er jo en, som jeg kender dig, utrolig generøs og venlig person, ikke? Så hvis nu det var omvendt, så ville du jo ikke kunne lade være med at møde op og forklare, hvad der var foregået. Nej. Så i din verden er det uforståeligt. Det er også derfor, at de ikke vil forklare, hvad det er, der er foregået, men det er jo fordi, de er nogle svindlere. Og nogle gange så agerer svindlere altså på andre måder end normale mennesker. Ikke? De svindler videre, indtil det er slut. Ja. Og det er det, de gør nu, de svindler videre. Men selvfølgelig er der en grænse for, hvor langt de kan ikke begynde at fremstille nye dokumenter. Det tror jeg ikke, de får den nye ledelse med til. Fordi den nye ledelse skal passe morderligt på i den her situation. De skal huske at stige ud af bussen på det rigtige tidspunkt. Så de ikke selv ryger med ned, når det her det kommer ind foran dommerne. Fordi at deres kamp går på, og har gået på, og vil gå på nu, at de med djævnens vold og magt forsøger at undgå at få det her foran dommerne. Og for os, desværre har de jo selv trænet os op i mine skattesager til at vide, hvordan jeg ved. Og det er der jo ikke mange iværksættere, der ved så meget om, hvordan det danske retssystem fungerer, som jeg gør. Fordi jeg har jo ligesom haft den tilgang til min retssager, som var det en forretning.
at jeg skal finde ud af det her. Jeg skal finde ud af alt om, hvad der foregår her. Men lige nu, der kan man jo godt se, at den nye ledelse kunne jo godt gøre sig skyldig i det, man kalder strafbar passivitet. De er lige på kanten nu. De skal virkelig, når nu, at de svarer på det første svarskrift, det bliver jo deres ledelse, der skriver under på det. Så de skal tænke sig rigtig godt om, hvad de svarer nu, fordi når det første svarskrift kommer fra Pandora nu, så er det den nye ledelse, der svarer. Og samtidig så har vi også en journalist fra Økonomisk Ugebrev, der jo har udgivet. Der er flere journalister nu, og de har virkelig gået til Pandora, og de skriver også spørgsmål til dem og beder dem om at forklare, hvordan de her beregninger er foretaget, men finder ikke ud, får ikke noget svar. De svarer ikke på noget som helst, for de kan ikke svare. Og det er også det, hvis der er måske en, der tror endnu mere på de her snydt, end jeg har. Og det er ham, journalisten selvfølgelig. Ja. Fordi han siger jo, han har i sine 30 år, han har også skrevet et notat om hans oplevelse om den her proces, og han har jo skrevet i sine 30 år som erhvervsreporter, han aldrig oplevet noget lignende. Og der skal vi måske lige perspektivere lidt i forhold til for eksempel Stein Bagger-sagen, var 1 milliard kroner. Ja. Nordisk Fjer var 3 milliarder. Ja. Det er også. Og nu snakker vi et beløb op omkring 5-6 milliarder. Ja. Som det men Pandora er bare en kæmpe succes. Og jeg var også selv forretningsmæssigt en kæmpe succes. Så tallene i Pandora-regi bliver i normale danske forretningsmæssige øjne enormt høje. Men det er fordi, vi har virkelig fat i et af de allerstørste danske selskaber her. Og jeg havde jo den centraleuropæiske del af forretningen, som var en af de mest veludviklede enheder i Pandora, da jeg sælger det. Ja. Så derfor så bliver tallene så utrolig høje. Og det var også derfor, at jeg har kunne være hovedsponsor i Brøndby Fodbold i mine unge dage, og kunne skabe min egen håndboldklub. Det kommer jo ikke ud af, at man ikke har været med til en stor forretning. Og hvad laver man så? Fordi nu siger vi tidshorisonten, det er de der 8-9 måneder. Du går jo ikke og arbejder med det her. Jo, det gør jeg. Hvad kan du få tiden til at gå med? Jamen det gør jeg, fordi der er simpelthen så meget i sådan nogle svarskrifter, og i arbejde med journalister, og jeg skal holde vidnerne i gang i den her sag her. Så jeg har et fuldt fokus på, at det her, det skal lykkes. Og jeg kæmper for min familie, for alle, for mig selv. Og jeg tænker det 24 timer i døgnet, 365. Okay. Og jeg har så meget styr på hver enkelt lille detalje. Journalisterne, ikke kun den dygtige journalist for Økonomisk Ugebrev, men de andre journalister bruger mig også som leksikon. Fordi jeg har været rundt om hele juletræet, for at se, om der var pynt alle steder. Så de finder jo hele tiden, så kommer journalisterne med en ny vinkel. Men kan det være derfor? Og så har jeg mange gange været det igennem. Og så kan jeg forklare det. Så du er på fuldtid her de næste 8-9 måneder? Ja, indtil vi vinder. Ja. Altså, jeg skal køre den her hjem for os alle sammen. Og samtidig så har du gjort det, som du startede for nogle år siden med det, at man kunne købe andel i sagen. Ja. Og så kunne man få 7 gange det beløb, man... Ja, det blev så 14 nu. Nu kender vi tallene. Nu er vi oppe på 14. Nu kender vi tallene. Ja, fordi... Og det vil vi blive ved med, selv andel. Ja. Og det er simpelthen for at finansiere advokater og proces. Det koster en formue alt det her. Ja. Så alle dem, der kan støtte os, der vil være med til at donere, der vil kæmpe mod de her banditter i habiter, iværksætterens evindelige kamp for at få de penge tilbage, som han er blevet snydt for, de har mulighed for nu at så få en kæmpe slat penge tilbage for at have deltaget i det. Ja, så frem at Pandora ikke får det her til at køre ind til Casius, for han dør igen. Det stopper. Jamen, det er også derfor, jeg er fri nu. Der er ikke nogen kammeradvokater eller myndigheder, der kan holde mig i snor længere. Jeg kørte den her sag selv. Mine voldgiftssager i Pandora-regi, da vi tabte den første gang, det var jo Boris Frederiksen, der tabte den. Jeg ved godt, det var mig, der tabte, men det var ham, der tabte den, og han valgte ikke at bruge mig. Altså, det svarer lidt til, at i Barcelonas storhedstid, så vælger vi i 3 sæsoner at spille uden Messi, fordi at træneren er sur på ham. Og det forstod jeg aldrig. Fordi Messi råber og skriger op. Ja, og har forlanger og ikke... Og det er jo en del af dig, det er, at du er jo sådan en, der siger lige præcis, hvad du tænker. Ja, og det giver ikke altid mening for andre mennesker, det jeg siger. Det indrømmer jeg. Altså, mange de sidder nogle gange og kigger på mig, det gælder både min familie og dem tæt på mig, og tænker, hvad er det manden han siger nu? Men det er jo nogle gange, så kommer jeg med nogle vinkler, og det kan man så sige, når folk har arbejdet med mig et stykke tid, så lærer de enten at leve med det, eller også så finder de et andet sted at være.
Fordi det foregår ikke efter håndbogen. Nej, men det er jo også derfor, jeg har været sammen med dig så meget de sidste 10 år. Det er, fordi du er en af de få, jeg kan sige alt til, uden at blive overrasket. Ja. Jeg har det fornærmet. Ja. Altså, jeg tror simpelthen ikke, jeg kan fornærme dig. Ja, det ved jeg ikke. Nej, det er svært. Og det gælder, tror jeg, alle. Det tror jeg er en sjælden egenskab i erhvervslivet, ikke? Ja. Altså, du er jo ligesom jeg har mødt rigtig mange succesrige forretningsmænd, der ligesom har et kæmpe skel mellem, hvem er de når de er på arbejde, hvem er de, når de er private. Og de er meget sårbare, når de er private, og har en utrolig masse, et stort behov for at blive anerkendt. Og der kan man sige, noget af det, som jeg jo oplever ved dig, det er, at du er sådan meget, du er hvem du er. Det man ser, det er det man får, ikke? Og der er ikke så meget, og så udover det, så har jeg jo aldrig mødt en mand, der har rigtig mange penge, som ikke er nære. Nej, det kan man ikke beskylde mig for. Altså jeg har jo næsten alle de her rigmænd, jeg har kendt, eller kvinder, som har tjent mange penge, de er jo netop blevet rige, fordi de går så meget op i at holde fast af deres penge. Der er 2 måder at blive rig på, Carsten. Enten så kan man tjene sig til dem, eller også kan man spare sig til dem. Og jeg plejer at sige, det er lidt sjovere at være sammen med dem, der tjener sig til dem, end det er at være sammen med dem, der sparer sig til dem. Jeg vil sige, man kan bruge sig til dem. Ja. Fordi det var noget af det, jeg så med dig. Det var fra starten, at du har en evne til at fyre penge af i ufattelige mængder. Ja. Og så alligevel tjene flere og flere penge. Ja. Det er lidt, jeg har det her udsagn, der hedder, det er også derfor, jeg er så taknemmelig for det her, fordi at i mit store verdensbillede, så er det her kommet til mig, fordi det skulle komme til mig. Fordi der er en større mening med det her. Jeg er jo ikke så gammel endnu endda, og jeg var jo hurtigt ude som succesrig, eller jeg solgte jo allerede min virksomhed som 42-årig for 2,5 milliarder. Det er normalt noget, man gør, hvis man er heldig, når man er 70. Men jeg gjorde det jo meget tidligt, og jeg har så skulle kæmpe lidt for at få min betaling nu. Det er fair nok. Jeg ser det som en del af min uddannelse til at blive et bedre menneske bagefter, være mere generøs, være mere givende. Og når jeg ligger på mit hoved på puden, så har jeg jo i min verden allerede fået de her penge, for nu skal jeg bare hente dem. Jeg ved så godt, jamen det kan godt være, at jeg skal spille 2 svære kampe, men jeg vinder dem her. Fordi at jeg har jo beviserne, jeg har jo vidnerne, jeg har jo det, der er allervigtigst i sådan en sag her, og som ikke er til at slå ned, nemlig sandheden. Hvad ville du gøre, hvis du var i modstanderens sted? Jeg ville give op nu. Ja. Altså, fordi at jeg er deres værste mareridt. Og det ved de også godt, at jeg stopper aldrig nogensinde. De vil forsøge at lægge små forhindringer ud for mig, og jeg vil køre lige hen over de forhindringer videre til næste. Hvad så, hvis man gerne vil følge den her sag? Hvordan kan man interagere med dig? Hvordan kan man... Jamen det med primært, det er jo, at jeg bruger min LinkedIn-profil som mit medie, hvor jeg informerer om sagen, og hvor man også kan skrive til mig, og alle dem, som har skrevet til mig, de kan jo bekræfte, at jeg svarer. Det gør jeg jo altid på alt, og jeg svarer i positivt sind og med åben sind, og der vil jeg gerne have lov til at sige tak til alle dem, der har støttet til mig. Hvad vi har fået af tips, og det skal I endelig blive ved med alle sammen. Alle de sindssyge tanker, jeg har omkring det her. Hvis I har oplevet noget, der minder om det, hvis der er noget, så skriv til mig. Fordi nogle af de ting, som vi har kørt videre med her, hvordan man kunne få vidnerne ud, og det har noget input, jeg har fået udefra. Jeg kan jo ikke vide alt, jo. Altså skriv til dig. Skriv til mig. Hvis du har alle de idéer, du har med, hvordan man kan anskue det anderledes, så hvad kan vi gøre bedre? Måske skal vi også lige nævne, at der er jo et kæmpe mørketal, ikke? Der er jo en masse mennesker, der følger med i det, du laver, som ikke vil stå ved det. Ja. Du har lavet nogle konkurrencer på LinkedIn, hvor man skal opgive sin mailadresse, hvis man gerne vil være med i det. Og det er der mange, der ikke... Altså, jeg er jo ikke flov over, at jeg kender dig, men der er mange, der ikke... Ligesom der er mange, der er flov over, at de kender mig. Det også, fordi at jeg siger, hvad jeg tænker, og gør nogle mærkelige ting, ikke? Ja, det kan jeg godt sige. Det kender jeg godt. Ja. Og det er fint, og blive endelig ved med at støtte os så. Og støt os også gerne bagved. Skriv til os direkte bagved på en mail. I behøver ikke gøre det offentligt eller noget. Skriv til mig bagved på en mail, hvis det kan være lidt problematisk for jer, og støtte mig kvad den position, I har, eller det, der er. Men det her, det er en kamp mod de store onde kapitalister, som snød, nemlig Axel og Christian Frigas, som snød den lille iværksætter, som skabte forretningen. Ja.
Og det er jo et eventyr, som jeg skriver nu. Og det eventyr, det nyder jeg lidt at skrive nu. Jeg ved, jeg nogle gange siger til dig, og det har jeg sagt det sidste halvandet år, jeg føler lidt, at jeg spiller en rolle i en film. Fordi hver dag er der nye udviklinger, nye udfordringer, og jeg nyder bare og er så taknemmelig for, at jeg har fået den chance for at rette op på sandheden. Ja, og samtidig kan man så også sige, de artikler, der er kommet, hvis der er nogen, der skammer sig over, eller har måske følt sig lidt forlegen over, at de havde den relation til dig, eller troede på dig, så er der jo dokumentation nu, ikke? Ja. Fra nogle dygtige folk, som ved, hvad de det. Ja. De tør ikke, de skriver ikke uden det er rigtigt. Og hvad vil der så ske? Altså, nu er Kasi Jesper genopstået, ikke? Så hvad skal der stærkere så ske? Og klogere end nogensinde. Så hvad skal der ske efter den her sag er overstået? Ja, jeg går jo selvfølgelig med store drømme. Det ved I jo godt, jeg som kender mig. Ja, altså, jeg vil lige sige, for en andet år siden, der skrev du til mig, at du nu vil love mig aldrig nogensinde at købe store sportshold. Ja, det vil jeg godt have lov til at trække tilbage. For det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg går selvfølgelig som den dreng, jeg er, med en drøm om at købe Brøndby IF. Altså, jeg vil elske at lave Brøndby fodbold til det største dansk fodbold nogensinde har set. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, og det lover jeg, at når den her sag den er overstået, så genåbner jeg også AG i København dagen efter. Det lover jeg, at vi får både Brøndby IF på Vestegns hænder, og vi får genåbnet den her håndboldklub. Og så har jeg selvfølgelig mange andre, kan man sige, ting, jeg har gået og tænkt på, noget jeg har lært i den her proces, at vi skal gøre den her verden til et bedre sted at være. Vi skal lade være med at gå og støde hinanden. Og der kan du så sige, at jeg spiller ikke med 2 forskellige masker. Jeg spiller kun med 1 maske. Og det er, om du møder mig privat, du møder mig i forretningsmæssigt, så er den samme. Jeg er uden filter. Jeg er ærlig, og jeg er lyttende. Men og du er også en sælger. Som bliver kendt på, hvad er det, man siger om sælgere? De bliver kendt på deres løgne. De får succes på deres løgne, men bliver husket for deres ærlighed. Ja, netop, ja. Ja, det er rigtigt. Og det er jo rigtigt. At og det er jo noget af det, jeg har lagt mærke til med dig. Altså, det sker som regel, det du siger, men det kan godt være, at der går lidt længere tid, end du havde regnet med. Ikke? Og det er, fordi jeg ser det, inden I andre ser det. Altså, det er jo samme, jeg har det også nu med den her, lige nu, de kan genere mig lidt med, jamen, så kan de prøve at sende, og så kan de lave en grimt opslag på mig med nogle af de medier, de styrer, at Jesper, han er en værre en, og ja, men nu skal I bare lige forklare mig det her foran dommerne, kære venner. Og hvad kunne der gå galt? Jamen, der går ikke noget, jeg giver ikke op, så det er jo ikke et scenarie. Så hvad det, og billederne har vi også, beviserne har vi også. Er der noget hvis du skulle... Jamen, der har været en ukendt faktor for mig, som journalisterne har hjulpet mig med at afdække. Det var, havde Pandora noget i et i ærmet, jeg ikke havde set. Ja. Men det må jeg så sige, at den proces, som journalisterne har haft de sidste 6-7 måneder med Pandora, har vist mig noget agtigt modsatte. De er kommet endnu mindre, end jeg havde regnet med. Ja. Altså, de har intet kunne svare tilbage. Ingen kommentar, vi vil ikke sige noget, vi kan ikke sige. Det siger, I er et børsnoteret selskab, og I vil ikke svare på de her spørgsmål. Det er fordi, de kan ikke svare, fordi de har svindlet. Ja. Altså, det ved vi jo godt alle sammen, nu der har været inde omkring det, det ved du også. Du har også spurgt mig alle de her kritiske spørgsmål. Og du kan jo selv se, at der er jo ikke nogen tvivl i den her verden på, at de har svindlet, at de har svindlet. Jamen, det har jeg været sikker på lige fra starten, selvom jeg nogle gange tænker, du er lidt af en fantast, og du har nogle vilde idéer, så har jeg bare kunne mærke det der fra starten. Ikke? Logikken. Ja. Det giver ingen mening. Du laver det mest succesfulde europæiske setup omkring smykkesalg for Pandora, og det vokser eksplosivt, og lige præcis når du forlader det, så tjener det ingen penge. Og da jeg så aftalte med mig udløb, hvad skete der så? Så tjente de igen. Come on, altså. Men vi må også bare kende, at vi ikke kunne bevise det. De har været i stand til at kunne skjule for os. Men det er slut. Jeg har alt, hvad der skal bevises nu. Alt. Så her til sidst, er der nogen sådan længsler drømme, du har om, altså nu siger du købe fodboldhold og åbne AGK? Ja, håndboldklubben også. Ja. Jeg kunne utroligt godt tænke mig at få tilbage igen.
Og det var virkelig fede tider. Du mistede på grund af skattesagen. Det var virkelig fede tider. Skatfældet, der tog alle dine penge. Og nu skal det ikke lyde som sådan en klagesang, men de ting, der gjorde, at tingene ændrede sig for mig og min families liv, det var, at vi blev anklaget for de her 2 skatteforhold, og at Pandora ikke ville betale mig mine penge. Nu kan vi konstatere her, efter 12 års kamp, siden det gjorde det, at skattesagerne er jo afsluttet, dem har jeg jo vundet. Så det var simpelthen forkert for staten. Så det er jo så skræmmende, at ens eget land opfinder en sag på en, nedlægger en, slår en ned og taber den, og så siger undskyld. Nå, det var jo nok ærgerligt. Ja, undskyld for det. Ja, undskyld, siger jeg så. Tak for det. Og så viser det sig nu, hvad jeg jo ikke troede kunne lade sig gøre for 1,5 år siden, at Pandora, den er faktisk også nødt. Ja, vi skal måske lige kæde det sammen, fordi det lyder lidt mærkeligt, at skat skulle... Altså, jeg tror, der er mange, der vil være svært ved at få tro på, at skat vil opfinde sådan en kæmpe sag, og så tage alle dine penge, ødelægge alt, hvad du har. Det er sandhed. Det er sandhed. Måske skal vi ligesom også komme rundt om, hvorfor. Altså, der var jo et motiv, som var ret interessant. Vi havde en skattemand, der gennemgik jeres regnskaber igennem længere tid. 6 måneder brugte han i firmaet. Og da du var hovedsponsor i Brøndby, men han var... Han var næstformand i FCK Support. Så han var nok drevet lidt personlige motiver også. Og så kommer jeg ind i det her system i skat, hvor de ikke kan stoppe dem selv. Ja. Også fordi, som du siger, at jeg kan ikke spille det her spil, som andre kan spille. Jeg siger, det her, det finder jeg mig ikke i. I sidder, og det er jo løgn, det I siger, de opfinder jo ting på mig her. Og der sagde min revisor til mig, han snakker faktisk om jeg for 14 dage siden, min skatterådgiver på det tidspunkt, for BDO, dygtig mand, at der burde jeg nok have lagt mig ned, ikke? Jo, hovedsagen var jo, du havde købt du var hovedsponsor i Brøndby, og så siger skat, at de penge havde du sat i Brøndby, fordi du var fan af klubben, og det var dine private penge, du selv havde sat. Og så skulle jeg så beskattes af dem, og vi kender jo alle sammen danske skattelovgivning. Det er jo den slår en alder, hvis det er 200 millioner, man skal trække ud i løn for at betale Brøndby. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Og derfor så tog de alt fra dig. Ja. De lukkede det hele op og behandlede dig som en kriminel. Ja, de tog hver en. De lukkede alle vores konti. De tog alt, hvad jeg ejede havde. Lukkede min håndboldklub. Og da det så endelig sagen bliver taget op, så giver de dig en undskyldning, men de giver dig ikke dine penge tilbage. Og så må de igennem retssystemet en gang til for at få det. Og der fik de jo så ikke de penge. Altså, de havde jo bare solgt alle dine biler, huse, aktier. Til... Og så får man kun det tilbage, som de har solgt det for. Ja. Og der er jo også røget en 100-200 millioner den. Ja. Ja, det kan man blive helt bitter over. Men når nu det hele... nu går du jo så ikke op i penge. Så... Nej, så det kommer. Men det, der motiverer mig af penge, er jo de ting, man kan gøre for penge. Så mere det at få pengene fra min Pandora-forretning nu, så er det mere glæden ved at kunne gøre ting med pengene, jeg glæder mig til. Altså, det er den energi, jeg lever af. Det vil jeg så sige, det er utroligt sjovt at være sammen med dig, når du er milliardær. Ja, det tror jeg, der er mange, der kan skrive på. Og det fede for mig er, fordi jeg lever sådan et økonomisk, nogenlunde normalt liv. Jeg er økonomisk uafhængig, men jeg har ikke lyst til at være rig, men jeg elsker at være sammen med dig indimellem, så kan jeg gå ud af det. Da du havde det der 150 millioner kroner villa på Mallorca, det var sjovt at tage dig ned og så være der i en uge, og så heldigvis, altså... hvor hvis jeg skulle finde dig, så skulle jeg ringe til dig i det der kæmpe hus. Og så men jeg svarede jo altid, jeg var der jo altid. Der var så tykke væg, så man ikke kunne, telefonsignalet gik ikke igennem. Hvor jeg tænkte, altså jeg har det bedst på 20. Og du ved jo også, at huset var altid fyldt med venner og bekendte, og fest og farver og koncerter og alt muligt andet. Og der var du jo i gang med, og skal du stadig i gang med det? Skal du i gang med det igen? Ja. Bygge, vi vil også åbne smykkeforretning igen. Du vil bygge en by der. Det var lidt din vision. Ja, men jeg overvejer selvfølgelig lidt, hvor det skal være hen i verden. Det vurderer jeg meget. Men jeg vil simpelthen bygge det, vi kalder en Casey Village, hvor at man kan komme og besøge mig. Det er en af mine store drømme, hvor min familie kan komme og besøge. Men også alle dem, der har støttet os i Ørnavn og alle, de vil altid være velkomne. Det ved jeg også, jeg har sagt til dem, som har støttet os i Ørnavn indtil nu. Er I på Mallorca? Og det er der mange, der har gjort i den her sommer, tror jeg, 30-40 mennesker. Ja. Kom, hvis jeg er på Mallorca, skriv til mig, så går jeg ud og spiser med folk, og så hygger jeg. Og det mener jeg virkelig oprigtigt, at jeg nyder det.
Og du vil stadig, når du dør, have et mausoleum, hvor du bliver sænket ned i alkohol? Ja, min favoritrum, Zacapa. Jeg siger, at der skal bygges, hvor jeg simpelthen bare skal ligges ned i det her bad med 600 liter grøn Zacapa, og så skal jeg bare ligge der stille og roligt og blive opløst. Ja, men det tror jeg måske er en meget god slutning på vores samtale. 600 liter grøn Zacapa. Ja.